Hej, velkommen til min kanal. I dag vil jeg vise, hvordan man laver sådan en her blomst. Vi skal bruge 2 kaffefiltre til 1 blomst og tape og en saks og tus og så en kridtpind. Og så skal vi bruge vand og pensel. Man skal tage sit kaffefiltre og så tage en farve, man vil vælge. Man bestemmer selv, og så skal man farve den. Og det skal ikke bare være sådan noget her, sådan det er færdigt. Det skal være over det hele hvidt. Det må ikke være hvidt nogen steder. Kun lige så meget. Nu har jeg farvelakket, så nu henser jeg den lige lidt mere. Nu har jeg lige farvelagt den, så nu vil jeg pensle den med lidt vand. Så er jeg færdig, og du kan bare tage sig sådan her ud. Nu skal den tørres i en halv times tid. Så nu skal vi klippe mønstre, man kan klippe bølger og tic-tac og mange forskellige ting. Nu har jeg 2 af de her, så nu skal jeg vise, hvordan man laver den. Man starter med at putte bagsiden på her, og jeg har valgt den her. Nu skal vi lave blomsten, og sådan her ser det ud, når de tørrer. Vil du kan tape? Nu ser det sådan her ud, fordi de er tørre. Så stikker jeg den her ind, og det er så min forside, jeg laver. Og så holder jeg den så her, og så tager jeg den anden her, og så åbner jeg lige den, og så jeg har lavet den, hvor jeg putter den her ind her, og så har jeg tapet rundt om her, og så kan man også putte en perle her ind, og så gør man sådan her, og så er der en perle inde i, og så kommer den til at se sådan her. Sådan her kommer det til at se ud i en buket.